Det er utrolig vigtigt for Dansk Erhverv at støtte op om ideen omkring et miljøår 2009, fordi vi ser det, at vi i Danmark bliver værter for et klimatopmøde som en helt enestående mulighed for, at Danmark kan bruges som udstillingsvindue og være forgangsland for alle de dygtige virksomheder og de dygtige projekter, som vi har lige præcis inden for bæredygtige virksomheder. Hvilke muligheder giver det for at brande sig i udlandet? Det giver en helt unik mulighed for at brande Danmark i udlandet, når vi tiltrækker hele verdens opmærksomhed til Danmark med fokus på miljø, med fokus på bæredygtighed. Det er lige præcis der, vi har en helt stærk mulighed for dels at brande os som land, og dels for brandet vores virksomheder og vores kunder inden for det her område, som jo er ganske stor. Er der nogle eksempler på nogle virksomheder i Danmark, som har brandet sig på meget forbilledlig vis? Vi har faktisk forskellige eksempler på virksomheder, som meget forbilledligt har lykkes med at brande sig på bæredygtighed. Vi kan nævne inden for mode for eksempel, som er lidt mere utraditionelt. Vi hører så meget om vindmøller og højteknologi og produktionsvirksomheder. Men går vi over til sådan noget som modeindustri, ja, så er der det kendte tøjmærke Noir, som faktisk er verdens første tøjmærke og et couture-mærke, som brander sig på bæredygtighedskoncept. Hvordan vil Dansk Erhverv gå ind og tage et ansvar? Dansk Erhverv vil tage ansvar i denne her sammenhæng med at være en aktiv spiller. Vi vil bidrage aktivt til den dagsorden, der skal sættes i forbindelse med topmødet. Vi har en helt konkret plan for, hvordan